Coming up er I taget ud og lave ugens anbefaling herude i Risskov Skov, hvor der foregår yoga i det fri. Så vi har taget en yogamåtte under armen og det bløde tøj på, og så er vi klar. Så er vi klar. I forårs- og sommermåneder kan du finde yoga i det fri i Risskov. Yogatimerne bliver afholdt 3-4 gange om måneden, alt efter hvad vejret tillader. Yoga i det fri er en non-profit organisation, så alle underviserne er frivillige. En af dem er Sissel. Hun stod for første gang for arrangementet, da vi besøgte dem. Generelt her til yoga i fri er der jo rigtig mange, der kommer. Rigtig mange nye, og der ikke har prøvet yoga før, jeg tænker, at det kunne være rigtig spændende. Så er der også dem, der kommer meget til yoga, og tænker, at det her det er også bare lige lidt ekstra. Men yoga giver jo både noget mental ro, noget udholdenhed, noget fokus, noget kropsbevidsthed, får man rigtig meget, ud over alle de fysiske gevinster, som øget smidighed, balance, styrke, kræver det også rigtig meget, som du måske selv kunne fornemme. Ja. Yoga i det fri tiltrækker alle aldre og mange forskellige niveauer inden for yogaen. Det er på ingen måde et krav at være øvet, da yoga handler om at udvikle og udfordre sig selv fra ens nuværende niveau. Instruktørerne sørger for at komme rundt og hjælpe alle godt igennem øvelserne undervejs. Fodryggen er i måtten. Stræk dig tilbage. Man får rigtig meget ud af yoga, og alle kan være med. Alle kan være med? Ja. Så det er både for øvet og begyndere førstegangs? Ja, alle. Ja. Altså, jeg prøver jo på at give lidt alternativ en gang imellem, og ellers jo sige, at man må tage de pauser, man har brug for. Man skal ikke være afskrækket og tænke, nej, jeg er ikke smidig nok til at dyrke yoga. Bare kom. Man behøver ikke være smidig. Man bliver stille og roligt smidigere. Det er bare en sidegevinst. Det er jo ikke det, det handler om. Smidighed, balance og styrke er godt at have, når man dyrker yoga. Men det vigtigste er at huske ens vejrtrækning og at mærke sig selv. Derfor slutter yogatimen også af med en afspænding, hvor man ligger på ryggen og nyder solen og fuglefløjtene. Hvad er det for en følelse, man skal gå frem med? Bare at man har gjort noget godt for sig selv, og haft det sjovt. Så er vi færdige med yoga her i Risskov Skov, og jeg kan sige, at det skal I bare tage ud og gøre. Det er det bedste, I vil have gjort for jer selv længe. Om I er øvet eller begynder, alle er velkomne, og det er nogle instruktører, der nok skal sørge for, at I kommer ordentligt igennem øvelserne. Så 5 opper herfra.